Det her, det er jo et gammelt tysk hangar, som er bygget i 1940, og den blev brugt til vandfly, som er stationeret her. I Aalborg var meget strategisk vigtigt for Tyskland. Vi havde så også bygget den over på den anden side, og helt ude i Aalborg Øst havde man den tredje lufthavn på Jager, så der var masser af aktiviteter her. Og selve arealet her, andre former for køretøj, dips, så har vi lidt fra brandvæsen også, som en del af det. Så cirka 10.000 kvadratmeter har vi her med forskellige ting, som også går ud på pladsen. Når I nu kommer over i selve hallen, så kommer ud, så har vi også en bunker, som vi fik gravet ud for at gå over siden. Gamle kommandobunker. Vi kan se, at vi har her, altså forskellige fly, der har vi en meteor, som står her. Det er nogle af de første fly, der vi introducerer, den står lige der. Så har vi 84 og 86 længere over, og herude på pladsen har vi så en sagt med arkefly. Vi har også F-16, der står herovre, så nu er det her mulighed for, at jeg kommer til at kigge på vejr i. Og der er selvfølgelig også nogle af de andre, der kører, så det er også mulighed for at kigge på, det er jo alle de forskellige kamp. Køretøj af forskellige arter. Så har vi besættelsestiden, hvad der foregik her omkring Aalborg, hvor vi havde for eksempel engelske maskiner ind. Der var 11 maskiner, kom ind i 1940, og 11 blev skudt ned af tyskerne. Så det var en sort dag for det engelske luftforsvar, hvad jeg lærte for os. Men det fik de så ordnet senere, så de fik balance i regnskabet. Ellers så har vi nu om besættelsestiden og bygget lidt op omkring fly. Forskellige fly, der har været ind over Danmark, det er amerikanske, engelske, og der er også nogle af de tyske. Det er rester, som man så har fundet rundt omkring, og gravet op. Og længere ned, ja, så kommer at vi har nogle udstillinger, som vi også kommer over til 1864, som vi har bygget lidt op med det, der hedder civilforsvaret også, som også er en del af det. Når vi snakker koldkrigsperioden, ikke efter 2. verdenskrig, så foregik der meget der. Og ellers så har vi længere nede, det var det hjemmeværende, politi, forskellige bombekorps. Der har vi også en sjov historie med træning med det. De havde en maskot, som man nu bør have. Det var en lille pony, som hed Bumalo. Han var udnævnt til korporal, så man kunne ikke bare sådan gå og skuffe til ham. Så når han nogle gange skulle marchere med den her pauker i vogn, så var ikke altid, at det passede Bumalo. Der bor i den parade der, så stod man bare sådan der med benene, så kunne
kunne de lige så godt gå hjem, fordi det, så blev det ikke mere parret den dag. Og de kunne ikke begynde at hive i ham, fordi han var jo befalingsmand, så der var lidt det med farerne. Men det er også en af de historier, vi har. Så har vi altså bare flyvevåbnet, jægerkorpset, og lige stand de danske uniformer gennem tiden. Så der er lidt at kigge på ham, som er en del af det. Men det jeg forstod, det er selvfølgelig, at I er meget se mekanikkerne her. Så det er jo også det, det er også det, der er meget spændende. Så et spørgsmål til det, jeg lige har været igennem, det er sådan set noget af det, jeg synes, vi kan interessere jer til. Så ellers så har I sådan spørge ind, der er noget, I synes, der er, I gerne lige have lidt mere at vide om. Tak. Ja. Det er deres tavshed. I må også lige gå lidt rundt og kigge, så kommer ud, så bytter vi lidt rundt på jer, så kommer de andre også, og får lov til at kigge her. Men ellers, så giver vi ligesom vores kigge lidt hernede, indtil han kommer. Som det er natte. Velkommen til. Down by your huh? Det er anti-luftvejen. Det er der en god rækkevidde. Max rækkevidde 12 km. Ja, hvor hurtigt flyver fly, ikke også? Jo, man kan sige, at målet skal være effektivt. Skal den inden for 3 km. Det siger lidt, ikke? MG42, hvis jeg ikke tager meget fejl den der år. Det er en gammel ting også. Vandkøle. Skrum. Ja. Mangler du lys til at læse? Bling, kan du se noget? Nej. My eyes! Tilbage af den der.
stumper og noget stumper der. Så er der nok kommet med at lave her, hvordan er det for lidt med fritur? Hvad må du tage, hvor skal man have?